Okay, den filmer nu. Gang? Ja. Okay. Okay, nej, du skal have din hånd. Okay. Nej, stop. Okay. Okay, hvad kom? Nå, du mangler stadig halsen. Ja, nej, halsen er færdig. Ben. Er den færdig? Ja. Oh shit. Okay, hvor mange mangler? 4 ben og mave? Ja. Okay. Det er 9 streger. 9? Ja. Shit. Gør det ondt? Oh shit. Jeg trækker for vildt i det tråd. Ja da. Ja da. Oh god. Har du lige lavet det ben der? Ja, den ene side af benet skal lige rettes lidt. Skal du rettes? Ja, fordi du trækker i foden jo. Gjorde det? Ja. Hvorhen? Men det er ikke slemt, fordi det skal lige være tykkere. Skal det være tykkere? Ja, du ved lige der, ikke? Du sætter sådan en hak ind. Ja, men bunden af benet, så du kan se, hvor det skal være tykkere. Okay. Jeg har lyst til at sætte dig på hendes ben, skal Skal jeg sætte mig på hendes ben? Nej. Okay. Okay, mor. Det er rockstar, ikke? Men der er ikke så meget rockstar over det. Nej, jeg skriger. Okay, så.